velkommen til mine episoder, og i dag vil jeg gerne unboxe en Outrek streetbike cykelhjelm. Og ja, jeg begynder bare. Ja, det er sådan, det ser ud. Ja. Så. Ja. Og det er jo sådan en fed en fra T. Hansen af for 100 kroner. Ja. Den er egentlig rimelig fed. Og den er meget blød indeni. Ja. Så kan man gøre sådan lidt ud tilbage. Jeg synes, den er rimelig fed. Meget fed. Jeg manglede at se den så. Der er også masser af riller i, så man kan få luft. Men ja, det er jo en meget fed cykelhjelm. En af de der runde nogle. Så det er også det sjove, det er sådan det er en street bike hjelm. Sådan, den ligner meget sådan en, man kan sådan en til at købe BMX med og sådan noget. Det ligner i hvert fald rigtig meget også. Ja, jeg har ikke mere for i dag. Rimelig fed cykelhjelm. Jeg anbefaler at købe den. Men så ses vi i gang derinde. Tak fordi I så med. Hej.